tilbyde det. Så det handler simpelthen om, hvor vi skal sætte grænsen for, hvad der er farligt, hvad der er ufarligt. Ja, så det er jo voksne personers egen krop, ikke? Og i og med, at de er informeret om, hvad det her stof det kan medføre, og hvor meget man skal tage det, og at det kun selvfølgelig bliver